Da jeg var lille og blev genoplivet, var død. Opladning. Jeg var 4 måneder. Jeg fik en lungevirus. Jeg lå i respirator og blev rask. Men så lavede de noget lort med maskinen. Eksplosion. Et hjerte er gået i stå. Hej, jeg hedder Ida Marie, og jeg har været død. Noget der gik galt. Jeg var dårlig. Jeg kunne ikke trække vejret, så jeg var død. En stikkontakt i maven. De vidste ikke, om de kunne leve mig op igen. Min mor var mit vidne. Så talte de med min mor. Hun græd. Jeg var død i 20 minutter. Der havde ikke været nok ilt til min hjerne, og derfor fik jeg CP. Jeg var forandret, da jeg vågnede op. Det jeg skulle have lært, var ikke mere mit sprog. At kunne gå. At kunne huske fra dengang. Min arm har sit eget liv. At kunne drikke og spise selv uden hjælp. Rigshospitalet. Et sted, jeg har været mange gange siden. Smerte. Jeg var født normal uden handicap. Mor kunne bare være med mig, ubekymret. Bange. Mine brødre gav mig mit navn. Deres lille søster. De havde tårer. At kæmpe for livet og genvinde glæden. Sol. Jeg er glad for, at min familie kæmpede for mig. Vi rejste til Argentina og boede på et center. Vi trænede sammen, så jeg kunne vågne min krop op og lære det, jeg kan i dag. Vi vandrede i junglen og igennem vandfald. Jeg var på min morfars ryg. Vi red igennem bjerge på hest. Jeg kiggede op i himlen på fugle med kæmpe vinger. Tryk. Nu er jeg 20 år og lever. Vi har rejst og set verden. Vandret på vulkaner. Jeg har kørt i bjergene. Set solen gå ned over havet. Og smagt de saftigste frugter. Jeg har set kæmpe sommerfugle i vilde farver. Og jeg har rummet mig i bunker af sne. Jeg har ikke været alene. Og når jeg skulle sove, ville enten min mor, min Anders eller min Peter putte mig ind til den og holde min hånd. Og hvad da, hvis jeg vågnede i mørket og blev bange? Kærlighed. Jeg er ramt. Jeg har siddet tilbage i skolen, når andre skulle noget, jeg ikke kunne være med til, men aldrig følt mig alene. Jeg er glad for mit liv, fordi jeg kan gå på Egmont. Her sidder man ikke tilbage, fordi jeg har gode venner, fordi jeg kan feste og drikke en lille øl. Jeg kan høre musik. Det er roligt. Spille iPad og Candy Crush. Jeg kan lide at gå tur. Jeg kan lide at cykle. Jeg kan lide at danse. Jeg elsker at snakke med venner, voksne og familie, fordi de hører, hvad jeg siger. Jeg svømmer, fordi jeg kan. Jeg laver sjov og fjoller. Jeg griner og græder og deler min sorg. Dette er mig, og dette er mit sprog.